Altså hvad? Det er den første artist. Kom så, Elias. Ja, flot tempo. And Australia is giving some applause for Lilian Ramirez. 53. Ja, det er flot, Elias. Kom så. Kører du godt. Flot, Elias. Ser godt ud. Stærk, Elias. Kom nu, Elias. Ikke på. Kom nu. Ja, kæmpe. Godt, Elias. Kom så. Ja. Flot. Kom, Elias. Kom så. Kom på. Nå, Elias, hæng nu på. Ja. Kom nu, Elias. Hold på! Kom nu! Hold på! Ja, Elias, kom så. Kom fødder. Stærk. Det er flot. Godt kæmpet. Lidt højere hånd til at hjælpe træk i. Men man må sige, bortset fra det, det var så flot, ikke? At hvis du ikke når det på begge ruter, så